Vi ønsker at skabe et socialt og godt arrangement, hvor vi ligesom har fodbolden i mente, men samtidig vil vi meget gerne orientere alle vores kunder med børns muligheder i fremtiden om, hvilke jobmuligheder er der inden for den tekniske branche, som vi arbejder inden for. Jeg står her med lærling Sebastian. Og Sebastian, hvorfor er du gået i retning af at blive elektriker? Jamen det er, fordi jeg godt kan lide at bruge mine hænder, og jeg synes, det er et ufatteligt spændende fag, som man kan lære rigtig meget ved, og når man er færdig, kan man videreuddanne sig på mange forskellige aspekter. Og nu går du i skole og arbejder samtidig. Hvordan oplever du den her kombination? Den oplever jeg som super god. Altså det der med at komme ned og få en masse viden, som man ikke lige oplever i hverdagen, er rigtig god. Men man er også glad for at komme ud og arbejde igen, når man tager på fra skolebænken. Altså, vi har jo utrolig mange forskellige jobmuligheder, som både går på traditionelle elektriker og VVS-svend arbejdsfunktioner, men vi kan også tiltrække folk, der ønsker at gå videre og blive installatør, blive maskinmester, blive ingeniør. Og det vi ligesom gerne vil opfordre til, det er at prøve at se på de mange muligheder, som der er inden for den tekniske branche, og hvor interessant det egentlig er. Og ved at gå ud og ramme de unge, både dem, som er midt i skoleperioden, men også dem, der skal til at vælge en uddannelsesvej, gør dem bevidste om de muligheder, der er inden for vores område, så vi ligesom viser, at der er nogle muligheder, som er anderledes end andre, som er mere profileret i medierne generelt. Jeg står med Anders, uddannet ingeniør, har været det et år, og Anders, hvordan har din vej været efter folkeskolen? Jamen, efter folkeskolen, der valgte jeg egentlig HTX, og det gjorde jeg, fordi at jeg egentlig brænder meget for naturvidenskab, jeg brænder meget for projekt- og gruppearbejde, så det virkede over på plakken, og så derefter på ingeniørstudiet, hvilket er lidt af det samme som HTX, bare mere det gode. Nu nævner du selv, at du valgte at blive ingeniør. Hvorfor valgte du det at blive på det? Jamen, det er nok fordi, at jeg rigtig godt kan lide fysik. Jeg kan godt lide at arbejde i grupper, projektarbejde, og så er ingeniøren egentlig en rigtig bred uddannelse, hvor man har mulighed for at være meget tværfaglig og arbejde med mange forskellige ting. Så det virkede bare super oplagt for mig, at jeg var bange for at komme til at sidde og lave for meget af én ting. Som ingeniør, der kan jeg egentlig rende rundt og lave en masse forskellige ting, det synes jeg egentlig er rigtig fedt. Bravida giver mig mulighed for at arbejde med nogle af de største projekter i landet. Og Bravida giver mig mulighed for at arbejde inden for installationer og bygninger, hvilket er noget af det, jeg synes, der er allermest spændende og også sådan relevant for vores samfund. Fordi vi har meget fokus på energi, og det har man også på Bravida. Og jeg får lov til at arbejde med kæmpe projekter.